Nu siger vi kitefight mellem Lukas og Olaf. Nej, det er David. Lad os se nu. Ja, så man kan se min største, den hedder så Brutale Big Show. Og de hedder en lille kylling, fordi den hedder den lille. Okay. Det kan vi godt se. Det er kitefight. Vi skal bare slå hinanden så meget vi kan. Ja, og den drejer den lander først. Jeg skal lige fange dem. Okay, første runde. Ding, ding. Og jeg er meget undviger. Buff. Lige en sledning. Lukas hænger fast i Davids snor. Den er meget hængende endnu. Vi kan bare et små knivskæring. Brutale Big Show vandt første runde. Der ser vi lille kylling ned ad slatten. Hej YouTube. Som I kan se, så er det rigtig svært at... Hvad for noget, skal sige? Så styrkedrag. Stillingen står 1-0. 1-0. Ligesom. Nå, vi skal til... Okay, Luke, hvem fører? Det gør jeg. Brutale Big Show er den bedste, okay? Det får vi se. Så det er jo godt hårdt arbejde, hva'? Hvad skal med snorene? Det er virkelig sammen. Nej, det er Nå. Luke, goddag. Nå ja, det er da ikke lige blevet ham. Der er bare for sig, jeg bruger lille kylling. Ja, så tager første runde over Brutale Big Show. Og hvad så? Det er noget af det dårligste. Det må jeg sige her. Klar. Jeg skal hjem med pladsen. Der er jo, som man kan se, Brutale Big Show. Nu er den lige flyttet op. Her kan man se David. Og lave nogle finder. Altså, de er ikke så gode. Heller ikke ret svære. Altså. Og det er vores kammerat Lur. Ham der, vi kan ramme. Hold det gik helt. Og han har skabt lidt pæler. Det vil jeg sige, fordi spejlet flækker ikke ham. Sid der. Det klipper vi her. Ej. Bare så vidt I hæber på Brutale Big Show. Og ikke på lille grimkylling. Okay? Nu starter vi. Crash. Lille grimkylling, så helt der. Lille grimkylling. Det var smash. Igen. Brutale Big Show. Ikke faldet ned helt ned. Hvad sker der? Brutale Big Show vandt anden runde. Ding, ding, ding. Jeg ser lille kylling. Ja, der er du død. Men jeg kan ikke se. Okay, ny runde startede. 3 runde. Hvor vi lidt mere i stedet for at skade, ikke? Jeg skal lige fatte det. Rundt med den der. Okay. Hvad sker der med Brutale Big Show? Lad os se lidt tilbage på kylling. Ja, kylling. Lille kylling er stadig. Lille kylling så. Lille kylling. Det er det. Okay, vi venter til at lidt mere vind. Jeg synes, det er fint nok. Det kommer alligevel. Det er jo med armene. 3, 2, 1. 2 til Brutale Big Show. Yes! Hvad sker der? Hey, sådan der. Hvad er det, du får egentlig? 2-0 til dig. Ja. 2-0 til Big Show. Jeg har øje med armene. Shit, jeg har øje med armene. Luke, det er hårdt. Det er hårdt, sådan han. Jeg får øje med armene. Du har nogle muskler, eller hvad? Jo, det gør det på dem. Det var måske sådan
200 gram, altså hvad fanden? Det er meget. Nej, det er ikke lidt. Der er gået 5 minutter. Jo, du stadig kan huske, at kampen stadigvæk er i gang derude. Shit. Au, så. Lad os se. Det var fedt hoved.